Hvad så der altså? Velkommen tilbage til noget Farming Simulator 2015 inde på Culpa Park Farm, episode 25. Vi er i gang igen, og jeg har lige været nede og smidt noget mere silage, eller hvad skal man sige? Ikke udkommer noget. Det var lige præcis det, jeg vil sige. Været nede med noget mere snittet majs, og nu skal vi sådan set ned og have ordnet ned ved eller lavet noget ned ved køerne, fordi der var en på den sidste video, der skrev at jeg skulle bruge en vogn, så derfor så har jeg købt en vogn, og nu skal vi se hvordan det fungerer, fordi den her vogn, den kan jeg simpelthen bare ikke komme ind med til køerne, så det er sådan lidt fuck up. Men nu skal vi sådan set ned og se det. Hov, der holder sådan vægt der. Nå, det skal vi lige ned og teste. Og det er sådan set bare det, der lige skal testes, og så skal vi ellers bare videre med marken hernede. Som I kan se, jeg har kørt lidt videre hernede. Altså, jeg er faktisk et godt stykke mere. For at sige det helt præciso. Skal bare herhen. Og så kan den lige få lov til at holde her. Og så skal vi lige gøre noget, fordi den larmer helvede, så den er. Sådan der. Her har vi vores. Den der, halløjser, hvorfra har vi den der? Så skal vi sådan set bare ned og hente en vogn, og så skal vi lige have smidt det sidste halløjser derop. Og så får vi se, om det virker. Wow, perfekt. Nej. Så skal vi sådan set derned, og det er bare det. Ja. Der er ikke så meget andet at sige. Jeg ved ikke rigtig. Her på kanalen for det seneste, hvad jeg ellers, altså Culpa Park Farm, det er nok noget af det, der vil komme allermest op på den her kanal, men sådan, jeg går stadig lidt og leder efter et nyt map, jeg eventuelt måske kan filme lidt indenfra, og hvis I har nogle idéer til det, så endelig skriv, fordi jeg har selv, jeg kørte den forkerte side af vejen, jeg har selv slet ikke nogen idéer selv, jeg kigger heller ikke så meget efter mods mere, fordi altså, så meget, jeg spiller faktisk ikke så meget computer mere og farming og sådan noget, fordi det er simpelthen bare så godt vejr. Og jeg glæder mig bare så fantastisk meget til i morgen. Der skal jeg nemlig i det Bongo Bongo Land. Eller Bongo Land. Meget mærkeligt. Ja, det er sådan set det. Og jeg kan heller ikke vente til på mandag, fordi der skal jeg ned på maskineværkstedet nede i på Hedelands Veteranbane. Og ned og skrue lidt på en stor dieselmotor, som skal en 6-cylindret dieselmotor, som faktisk har været en generator i et skib. Den skal vi ned og have teststartet på grund af, der var noget galt, der var for meget vand i den, og så var der noget med toppakningen så løst, eller så skilt på, så den var utæt. Så de skulle pille hele topstykket af og alt sådan noget igen, og så skulle de sætte toppakningen ordentligt på igen. Så nu skal vi sådan set bare derned, og så skal vi teste og se, om det fungerer, og hvor min vogn den holder lige der. Så det skal vi ned og se, og det kan måske godt være, at der kommer en video ned fra, hvor vi teststarter den, fordi det kunne være nice. Så. Fordi jeg tror nemlig, at den her vogn, den er tilpas stor, så at vi kan få smidt noget ned i der. Og så skal vi sådan set også snart nemlig have sparet sammen til en ny majtasker, så vi kan komme i gang med høste noget igen. Holy fuck, der er fart på egentlig. Wow! Nå. Det er fandme frækt. Men jeg tror nemlig også, der vil som sagt komme nogle videoer og noget fra nogle mandage, hvor jeg har været nede på maskinerafdelingen og skruet på nogle af de maskiner til lokomotiverne, eller der vil komme nogle videoer op, hvor vi er ude at køre. Fordi det tror jeg bare. Så hvis I vil ud og se mit flotte ansigt, og bare mig i det hele taget, så kom ud til Hedelands Veteranbane søndag. Så søndag fra 10 til et eller andet, ja, sådan noget. For 11-12 tiden eller sådan noget. Ej, det er ikke hver søndag, jeg er der. Så det er sådan lidt. Det er lidt forskelligt, hvornår jeg er der. Det er kun mandag, jeg er der. Men det er kun for dem, der arbejder der, kan man sige. Så det er frækt. Holy shit, der kom en BMW der. En Beamer. Du.
Nu skal vi ned her. Og så skal vi ind her. Og der. Godt så. Så skal vi sådan set bare have fyldt lidt i den her vogn her. Lad os se, at den sådan... Godt så. Hvordan? Nej, ikke sådan der. Så skal vi bare have fyldt noget i vognen her. Og så får vi se, om det virker. Holy fuck, drifting, mand. Skal vi lige... Ja, flot. Kom så. Ej, det fungerer ikke. Vi skal have den store grav. Ej, du mener, hvis vi skal have den hele vejen herop igen? Nej. Fuck det, vi prøver. Vi prøver os frem. Vi prøver. Ej, hvor er jeg dum. Det er jo ikke engang. Hvorfor fanden kørte jeg herud? Ej, det mener du fucking ikke, vel? Nej, hvor er jeg dum. Det var fordi, jeg skulle have fyldt vognen op med vores silage herinde. Det er det, vi skal. Wow. Wow, hvor er jeg god til det her. Og husk, hvad jeg skal. Hvor meget har vi? Vi har 5.000 lidore. Nu må jeg bare flytte. Jeg kører ellers, så dør jeg sgu pænt fast. Fordi vi har fandme mange mugekører herinde. Kører bare op her. Whoop-a-da-ba. Vi kan godt komme herind, ikke? Sagtens. Eller sådan. Vi kan nogenlunde komme herind. Og vi kan også nogenlunde komme ud igen. Okay, så kører vi herhen. Og så holder vi lige her, tror jeg. Ej, nu sidder vi kraftedeme stok. We can't do that, because then we are going to sit stuck. Gonna take this. And we're gonna do like this, and gonna take a lot of this in our grab. And then we're going to put it in here, if we can. If we could. Fuck. Jeg tror, vi bliver nødt til at hente den store bobocado. Er der ikke en anden måde, vi kan få det op på? Altså der, jeg ved ikke engang, om det virker, men... Ah, måske, hvis man gør sådan der. Jeg ved ikke engang, om det virker, nemlig, fordi altså... Jeg har bare fået at vide, at af en, der har skrevet, prøv at putte det op i en vogn i stedet for. Og det har jeg så tænkt mig at gøre, fordi det lyder som en god idé. Kom så. Yeah! Det virker. Det virker fandme. Jeg kan få det op i vognen. Det går bare ikke lige så fantastisk godt. Nå jo, jeg var inde og se, forresten, jeg var inde og se Jurassic World i går. Jeg kan i hvert fald sige, at den var fucking god. Det er det eneste, jeg kan sige. Jeg vil not spoil it for you, but it's a very good film. Wow, epic texture. Perfekt. Det gik faktisk meget nice, det der. Okay, det gik meget nice. Det var en... anelse besværligt, men ved du hvad, fuck det. Det er der ikke så meget at gøre ved. Vi får i det mindste fyldt noget i den. Sådan der. Der kommer noget i, ikke? Jo, det gør der. Det gør der fandme. It's just taking really langsomt. Gør noget.
Sådan der, så ser vi det, det er nok. Sådan der, done. Så er den kraftedeme tømt. Det er fandme flot. Frækt. Der kom noget i, ikke? Jo, det gør der. Sådan der. Så vil kraftedeme bare fylde noget på her, og så er det bare jo! Ud over det hele, så bare bagefter. To ting på samme tid. Best combi ever. Done. Fyldt op. Nu skal vi se om det virker. Gonna look. And I hope it going to work. Wow, den holder perfekt lige nu. Så skal vi sådan set bare ind. Herover. Og så får vi at se, så siger den nok, fuck you, it's not accepted here. Yes, det virker! Det virkede. Yes, ich bin very happy, thanks for the help. Jeg ved ikke engang, hvem det var, du var. Så sådan lidt, fuck dig. Nå, det virkede kraftedeme med, fuck, hvor fedt du. Middle. Nå. What can we do now? Now. Vi kan faktisk godt, tror jeg, vi lige gør noget her. Ej, ved du hvad, det venter vi kræfter med. Hvor meget slurry har vi egentlig? Vi har over 10.000, det er 1%. Hej Mookie, jeg suck my big cock. Ej, de æder nu. De spiser. Det virker. Yes. Nå. Jeg tror lige vi rydder lidt op herovre. Lige om to, så jeg skal lige se. Vi kan jo være heldige, at der er allerede kommet lidt mere menuer. Ja, der kommer lidt menuer der. Menurer. Så skal vi bare lige have kørt. Ej, ved du hvad, fuck det, det skal bare blive stående. Nu gør vi lige sådan her, fordi det her, det larmer så meget, så man simpelthen ikke gider at høre på det. Så tager vi lige lidt mere her. Så. Godt så. We gonna take the shit, and we gonna put it in our bombs, and that's really, really nasty. Ja, det er det fandme. Det kan også være, at vi skulle tage noget af det her og køre ned ved køerne, tænker jeg. Det kunne vi faktisk godt gøre, når vi har vi har allerede pænt meget over ved biogasanlægget, så det kunne faktisk gøre noget, hvis vi faktisk kørte noget af det her ned til køerne. Tænker jeg. Jeg tror lige vi kører 3-4 vognlæs derned, tænker jeg. Til at starte med. Ja, hvad? Nej, ved du hvad? Fuck det. Vi tager lige biogas allerførst. Det er vigtigst, tænker jeg bare. Vi har også en anden mark helt deroppe med korn på. Jeg tænker faktisk, hvis man kunne, at jeg skulle downloade et mod, hvor vi kunne få et meget større skærbord, fordi det går så fantastisk langsomt. Men det skrider fremad, men det er ikke den aller hurtigste proces, vi er i gang i her, men det er der sgu fandme ikke noget at gøre ved. Det er der kraft fly med det flut med, ikke? Hvad laver den nu? Den skal køre den vej. Oh baby, am I your man? Hvis der er nogen, der ikke vil høre det, jeg fortæller nu, og det er med Jurassic World at handle om, det er, jeg kan ikke lade være, I skal bare vide slutningen. Den er god. Det var så sjovt, det der. Det var fantastisk sjovt. Jeg er lige ved at dø af grin selv. Nå. Jeg overvejer som sagt lidt at lave en Minecraft Let's Play, men jeg ved simpelthen bare ikke, hvad jeg skal... Hvad I synes, om jeg skal lave en, eller om jeg ikke skal lave en, så det er sådan lidt... That's my problem. But I think you maybe want a Minecraft Let's Play. Some of you guys that's watching with me,
you want to see a Minecraft Let's Play in big picture because it's very, very funny. Funny. No. We're gonna take this to take me higher. Nej. Nej, nej, nej. Jeg synger for meget med videoer. Jeg burde stille op i X-Factor. Nå jo, for fanden, der er en af vores, en af mine venner, han stiller, eller, venner, venner, vi er bare venner, ikke? Sådan, mere end venner. Mm. Vi er bare venner. Nej, han stiller op i X-Factor, eventuelt, jeg ved fandme ikke, hvad han har tænkt sig at lave derinde. Sikkert der bare et eller andet fuldstændig fucked up, og så der stiller han så op i talent. Danmark har talent med Michael Jackson, because he's very good at dancing like Michael Jackson. Og det er ikke engang løgn, han kan, he can all the moves, men han slår stadig ikke mig. Altså, Jakob han slår sgu ikke mig, jeg er sgu bedre. Eller Zeto Kato ligger et eller andet 47. plads i Europa i til Hearthstone eller sådan noget. Ja, nej, nej, hvad sagde den? Unload driving. Det er faktisk smart det der. Det skal vi gøre. Won't take me higher. Tødeløtle. Nå. Så skal vi sådan så bare videre her. Og så skal vi nok. Det passer med tiden, når den her den er fyldt op, så skal vi ned, så har vi været nede og tømme den, og så er vi sådan, færdig, fantastisk, den fantastiske brud, det var bare klamt det der. Men jeg tror som sagt ikke, der kommer nogen video ud i morgen, jeg er nemlig lidt i tvivl, fordi der skal jeg jo noget andet, og der har jeg ikke lige tiden til at filme, så derfor så kommer der ikke nogen video ud i morgen, desværre, boys. And girls, there's not coming a video out tomorrow. Fuck, den er egentlig fyldt meget allerede. Ligesom en pæk. Så, godt så. Godt så. Så slukker vi den lige. Og vi tager lige lyden på igen. Er I klar? Sluk. Godt. Åh, nu kræfter man bare den kæft, ikke? Jo. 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 Ej, ved du hvad? Jeg ved ikke, om jeg skal køre ned på biogasanlægget med det her. Åh ja, okay. Brems lidt. For satan, mand. Du skal kræfte. Ej, ved du hvad? Når den her mark, vi tager det sidste stykke, det kører vi ned med de to sidste læs. Det tager vi biogasanlægget med. Det tror jeg, vi gør. Det er sådan, sådan bliver det bare. Vi er i hvert fald nået cirka halvvejs nu med marken her. Men der er fandme meget tilbage stadigvæk. Men det er ikke så meget. Jeg har faktisk fikset lidt det her skrideproblem. Den skrider ikke lige så meget efter jeg har sat den her frontvægt på. Det virkede faktisk utrolig meget. Eller utrolig, utrolig meget. Det hjalp bare en lille smule. Best sound ever made in the history of sound. Men den er lidt lettere at styre, når man drifter nu. Så man kan bare men ikke for meget, fordi så går det ikke så godt. Jeg er fandme god til de der sound effects. Det skulle da helt sindssygt, mand. Bare sig ligesom en som en racerbil. Og jeg kan sige det ligesom en fugl. Fugl. Jeg kan sige det ligesom en mus. Mus. Og jeg kan sige det ligesom en kat. Kat. Og jeg kan sige det ligesom en hund. Hund. Jeg er så god til det. Bip, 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 bop. Det er der den er. Our big cat motherfucker. Og ja, okay. Jeg flyver bare helvede til. Nå. You know what? Fuck this shit, Nicke. Den stiger. Ej, fuck, det havde jeg klart. Den stiger. Hvor meget er den i nu? Det er næst. Og ja, prøv at se tallet.
29%, og så er det 26999. Fuck, hvor godt. Oh yeah. Nå, ved du hvad? Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med, og så ses vi i næste episode. Husk at like, subscribe, kommentere videoen, og hvis I har nogle idéer til noget andet, jeg skal lave på kanalen, som for eksempel Minecraft Survival Games, eller Let's Play, eller hvad fanden jeg nu vil lave, så skriv endelig, og så husk at subscribe og like og alt det der. Pis, ikke? Jeg fik lige noget galt i halsen, det var ikke så fedt. Nå, vi ses, og pas godt på jer selv. Oh, hi.